Så skal vi til at arbejde med algebra, og det betyder, at vi skal arbejde og regne med bogstaver. Og når vi skal arbejde og regne med bogstaver, så kan vi let få et udtryk, som ser ud som det, vi ser her. Og der er det vigtigt at huske, at alle de der A'er og B'er, de holder plads for en eller anden værdi, som vi ikke kender. Og derfor kan vi heller ikke lægge A og B sammen, fordi vi kender ikke A og B's værdi. Men vi kan lægge B'erne sammen, og vi kan lægge A'erne sammen. Og det er det, vi skal gøre. Man skal huske at adskille. Simpelthen lægge en bunke med B'er og lægge en bunke med A'er, og så finde ud af, hvor meget vi har af hver. Jeg starter med at kigge på B'erne, som jeg har fremhævet med gul og lavet store, så jeg rigtig kan se det. Vi har B her og plus B her. Det vil sige, at vi står og har et B og plusser et B, så kommer vi hen på 2B. Kigger vi på A'erne, så har vi et A plus et A plus A plus A. Så kan vi tælle, så vi har 1, 2, 3, 4. 4A, og det er plus, så det vil sige plus 4A. Vi kan også vælge at gå over på vores tallinje, så vi står her på 1A, får 1A, får det 3A og får det 4A. Det vil sige, at vi ender på 4A. Så det lange udtryk, det kan reduceres til et nyt, som hedder 2B plus 4A. Får vi nye udtryk, hvor vi pludselig har mange bogstaver, vi har plus og minus eller andre fortegn, så er det stadigvæk vigtigt at sortere A'erne for sig selv og B'erne for sig selv. Men det er også meget, meget vigtigt at huske at kigge på jeres fortegn. Vi starter med at kigge på B'erne, som jeg har markeret med gul. Vi har B plus B og minus B. Her foran står der ingenting. Men foran det første tal, hvis ikke der står noget, så er det altid positivt. Det er kun, hvis det er et negativt tal, så vil der have stået et minus. Men der står ingenting her, så det hedder plus B minus B. Vi kan sætte ned på vores tallinje og sige, at vi har plus B, så kommer vi herhen, og minus B den anden vej. Så hedder det bare B. Vi skriver ikke det et tal foran. Så det hedder B. Så kigger vi på A'erne. Der har vi A plus A og minus A. Hvis vi kigger ned på vores tallinje, så har vi det første A her, plus det næste, plus det tredje, og så minus det fjerde A heroppe. Det vil sige, at vi ender på 2A. Og det er plus 2A, for vi er på den positive side på tallinjen. Så B plus 2A, og så skal vi kigge på C'erne. Så har vi plus C, minus C og plus C. Det vil sige, at vi står her med C og trækker et C fra, så vi ender på 0, og lægger et nyt C til, så vi kommer op på 1C. Men stadigvæk, vi skriver ikke et tal, vi skriver kun C. Så når vi skal reducere de lange udtryk, så kommer det ny til at hedde B plus 2A plus C. Vi kan også komme til et udtryk, hvor vi pludselig har tal inde sammen med vores bogstaver. Men der er det så vigtigt at huske, at det tal, der står foran bogstavet, hører sammen med det bogstav. Det vil sige, 4-tallet hører sammen med A, 5-tallet med B, det her 4-tal hører sammen med C, osv. Vi kan ikke begynde at lægge tallene sammen, hvis ikke de har de samme bogstaver. Så igen er vi nødt til at sortere, så bogstaverne, der har A, kommer for sig selv, og B'erne for sig selv, og C'erne for sig selv. Vi starter med A'erne, som jeg har lavet grønne. Der er 4A plus 3A. Det vil sige, når vi står på 4 på tallinjen og rykker 3 hen, så kommer vi op på 7A. Så kigger vi på B'erne, der har vi plus 5B, og så har vi minus 2B og plus 3B. Det er vigtigt at have øje på de fortegn. Det vil sige, at vi står herhen på 5B, så skal vi minus 2B, det vil sige, at vi skal hoppe til venstre. 1, 2, det vil sige, så har vi 3B. Men så får vi 3B igen, det vil sige, at vi får plus 3B, 1, 2, 3. Det vil sige, at den ender på 6B. Så skal vi have kigget på C'erne. Der har vi 4C plus 4C, og vi har minus 2C. Så hvis vi står her på 4C og trækker 2C fra, så er det 1, 2 til venstre, og så ender vi på 2C. Så når vi skal reducere det lange udtryk, vi ser her, så bliver det til 7A plus 6B plus 2C. Men hvornår er det så, vi skal bruge vores algebra? Hvornår er det, vi skal regne med bogstaver? Det kan være, at vi skal ud og handle. Vi har fået sådan en indkøbsseddel, der står, at vi skal have 3 ananas, 10 bananer, 4 pakker pølser og 2 liter mælk. Og vi har måske kun 200 kroner til rådighed, så vi skal ligesom finde ud af, hvor vi kan købe det henne på den billigste måde. Der kan man vælge at bruge vores bogstaver og sige, at vi skal have 3A, det betyder 3 ananas, plus vi skal have 10B, B det er så bananer, og vi skal have 4P, P det er selvfølgelig pølser, og 2M, hvor M jo er mælk. Går vi så ind i avisen og kigger på deres annoncer, så kan vi se priserne i ABC, og vi kan se priserne i Løvbjerg og i Lidl.
Og bruger vi igen vores lille forskrift, som hedder 3a plus 10b plus 4p plus 2m, så kan vi begynde at sætte værdier ind fra butikkerne. Vi starter med ABC og finder ud af, at ananas har pludselig en værdi, der hedder 14. Så A'et forsvinder og bliver til 14. Det er jo den værdi, det har nu. A holdt bare pladsen for ananasværdien. Og B holder pladsen for bananværdien, som i ABC er 2 kroner. Og P, som er værdien for pølser, er 25 kroner i ABC. Og mælken har en værdi af 5 kroner i ABC. Så det vil sige, at vores regnestykke kommer til at hedde 3 gange 14, 10 gange 2, 4 gange 25 og 2 gange 5. Det kan vi så regne ud, sådan at det kommer til at hedde 42 plus 20 plus 100 plus 10. Det er alt det, vi skal handle. Det vil så sige, at vi skal have 172 kroner, hvis vi handler i ABC. Kører vi videre og kigger på Løvbjerg, og så bruger igen vores formel her, fordi det er jo det samme ting, vi skal handle. Så kan vi se, at ananasværdien, den er anderledes i Løvbjerg. Den har en værdi af 16 kroner. Så må vi sætte 16 ind på A's plads. B har stadigvæk en værdi af 2. Pølser derimod, de har fået en værdi af 20, som vi så skal sætte ind på P's plads. Og mælken har en værdi af 6, som vi skal sætte ind på M's plads. Så regnestykket i Løvbjerg kommer til at hedde 3 gange 16 plus 10 gange 2 plus 10, 4 gange 20 plus 2 gange 6. Så det giver 48 plus 20 plus 80 plus 12. Og det giver 160 kroner, hvis vi skal handle i Løvbjerg. Kigger vi på Lidl for at handle akkurat det samme, som vi stadigvæk skal bruge vores lille formel heroppe, så kan vi se, at ananas har en værdi af 13 nu, det vil sige, det hedder 3 gange 13. Bananer har en værdi af 3, så B plads bliver pludselig udskiftet med 3, for det er jo den, der har bananens værdi nu. Pølserne har en værdi af 25, som jo så bliver ind på P's plads. Og mælken har en værdi af 6 kroner, det vil sige, at 6-tallet kommer ind på M's plads. Så regnestykket kommer til at have 3 gange 13 plus 10 gange 3 plus 4 gange 25 plus 2 gange 6. Så hvis vi handler i Lidl, skal vi regne ud, at det hedder 39 plus 30 gange plus 100 plus 12. Så giver et samlet udgift på 181 kroner. Så ved at lave den her lille regnestykke med vores bogstaver, så kan vi se nu, at hvis vi handler i ABC, så er det 172, Løvbjerg 160 og 181. Så netop lige med de her 4 forskellige varer, hvis vi skal handle dem, så er det i den her uge Løvbjerg, hvor det så var billigst at handle i. Det var en måde, man kan bruge algebra på. Men I vil komme ud for mange andre måder, hvor det kan være smart lige at kan sætte en formel ind, så I kan ændre værdien. Så I skal huske, de der bogstaver, de er pladsholdere for en værdi, som I ikke kender endnu. Det kan være, at I får den serveret et eller andet sted fra, og det kan være, at den ændres i hele tiden. Derfor er den kun pladsholder, men en rigtig god redskab for at lave sådan en lille regnestykke, hvor det er billigst at handle. Held og lykke.